som en nøgle, for jeg er en ork. Jeg ser ned på dig, som var du en lort. Jeg er ikke en troldmand i kappe og kjole. Jeg er ikke en bueskytter, og heller ikke Ole. Jeg er en stor, farlig og tapper kriger. Pas på, aggressiv som en rød tiger. Min mor er en elver, min far er en ged. Jeg er en ork, der kan være temmelig led. Hvis du også er blevet forrådt af virkelighedens verden, så kom til bare der og slip for smerten. Kom til bare der. Fatality. Good. Et spøgelse. Good. Jeg er fanget. Nej. Lyset er slukket. Hej. Svin. Hey Hans Jørgen, vil du med på eventyr? Ja, helt sikkert. Kom, lad os løbe! Hvor vildt. Hans Jørgen! Er du okay? Hallo, Hey! jeg slog min albu, tror jeg nok. Det går mega næst. Lad os jagte fugle. Fugl spottet! Det var godt nok en sjov dag. Ja, det var så. Ja, nu skal vi hjem. Ja. Hej.